I Faderens og i Søndens og i Helligåndens navn. Kære brødre og søstre i Kristus. Se, himlene åbnede, så han så Guds ånd dale ned som en due. Og se, der lød en røst fra himlene, som sagde, den er min søn, den elskede. I ham har jeg velbehag. Med de ord hører vi i dag hos Matthæus, som Herren stod. Og for nylig læste vi hos Markus om optakten til dåben. Vi hørte om forløberen og døberen Johannes, der hed det som en engel i ørkenen. Han, som skal bane Herrens vej og gøre hans stier jævne. Og vi hørte, hvordan Johannes prædiker dåb til syndernes forladelse. Og vi hørte videre, at efter Johannes kommer han, som er stærkere end jeg. Han skal døbe jer med Helligånd. Der fremstår en mærkelig overensstemmelse. Vi våger at sige lighed imellem Johannes døberens virke og opgave. Og så den opgave, den missionsbefaling, som Kristus pålægger sine apostle. Og med apostlene i sin kirke, og med Kristi kirke, os, som lever i kirken. En mærkelig overensstemmelse, siger jeg, for ligesom Johannes, er også vi sat til at gøre Herrens stier jævne. Og selvom vi ikke går klædt i kamelhår, eller lever af græshopper og vilde biers honning, så er der også vi sat til at prædike. Prædike omvendelse og dåb til syndernes forladelse i Faderens og i Søndens og i Helligåndens navn. Forløberen Johannes, han døber Jesus fra Nazaret. Og denne Herrens dåb i Jordanfloden, ja, den er for Kristi kirke og i Kristi kirke. Dåben er uløseligt knyttet til den store vandindvielse. Vandindvielsen, som vi foretog i går, på aftenen, inden dåben. Og indvielsen består deri, at vi helliggør vandet. Helliggør det på den måde, at vi beder Gud selv om at rense det for alt ondt. Vi gør det hellige korsets tegn over vandet. Vi sænker det hellige kors ned deri, for at alt dæmonisk kraft, som søger at skjule sig deri, må drives bort. Ligesom vi gør det, hver gang et barn eller en voksen på den tages skyld, døbes i Guds kirke. Men hvordan skal vi forstå det? Ja, betydningen er indeholdt i ritualets navn. Ved vandindvielsen, der indvier vi vandet. Vi gør vandet helligt, og ikke blot vandet i de lokale kirkekar eller døbefonde, eller hvad vi nu har. Ikke bare vandet i den lokale sø eller flod, eller i vores lille hjørne af verdenshavet. For vandindvielsen kan også godt foretages udendørs. Men altså ikke blot det lokale vand, men alt verdens vand, alt hvad der vokser og gror i og ud af vandet, helliggør vi. Ved vandindvielsen helliggør vi i ærefrygt og i bæven hele skabelsen. For der er ikke noget levende, som kan leve uden vand. Og helliggørelsen, ja, det er foreningen af vandet med Guds Helligånd. Og derfor er det, at evangelisten Johannes skriver, at ingen kommer ind i Guds rige, som ikke fødes af vand og af ånd. Vi, siger jeg, vi indvier, vi helliggør, ja, vi gør det ene, og vi gør en lang række andre hellige og helliggørende handlinger, sådan som kirken anviser os at gøre det, men det betyder naturligvis ikke, det betyder selvsagt ikke, at vi gør disse handlinger af egen kraft, sådan som nogle magikere forestiller sig, at de kan. Tværtimod, det ligger helt klart delt uden for vor formåen at helliggøre noget som helst. Og dog er vi medarbejdere, vi er nødvendige, for vi varetager de hellige handlinger, vi varetager forklarelsen af alt det skabte i samvirke, i synergi med Gud.
Vi forvalter de hellige handlinger i frygt og i bæven, og samtidig gør vi det med den myndighed, som Kristus har givet os i sin kirke. Ved den store vandindvielse sænker vi som nævnt Kristi kors ned i vandet, og dermed aktualiserer vi jo Kristi egen neddykning i Jordanfloden. Og ikke bare som et historisk minde om begivenheder i svundne tider, tværtimod. Men først og fremmest så medvirker vi til en aktualisering. Vi gør Kristi dåb nærværende. Nærvær og aktualisering, det er nøgleordene, som det er ved alle kirkeårets højtider. For kirken er ikke noget museum. Kirken er heller ikke et teater. Heller ikke en arkeologisk udstillingshal. Kirken, det er der, hvor Kristus ved sin Helligånd igen og igen og igen kommer til stede, bliver nærværende og giver os del i sit nærvær. Sådan som vi for nogle uger siden var med på marken og i grotten ved Bethlehem ved Herrens fødsel som lille barn, sådan er vi i disse dage med ham ved hans dåb i Jordanflodens vand. Og vand? Ja, vand, det er et grundelement. Vand, det er livgivende. Og vand er dødbringende. Allerede i indledningen til Bibelens første bog hører vi om vand i skabelsesberetningen helt fra begyndelsen af første Mosebog. Der hører vi, hvordan Guds ånd svævede over vandene. Og vi hører, hvordan vandet velsignes af Guds Helligånd, og med velsignelsen bliver til liv og til vækst. Men sidenhen så hører vi jo også beretningerne om syndfloden, beretningen om Noas ark. Vi hører, hvordan alt levende næsten udslettes ved syndflodens vand, der drukner alt og alle. Så vand altså til liv og vand til død. Kristus, han lader sig døbe af Johannes Døberen. Hvorfor? Hvorfor gør han det? Ja, vi har allerede hørt et svar på det spørgsmål, fordi Kristus ved sin dåb helliggør alt det skabte og alt, der giver det liv, ligesom Guds ånd gjorde ved skabelsen. Men der er flere svar på Kristi dåbs mysterie. Hvorfor kommer du til mig? Sådan spørger Johannes, og vi spørger med ham. Hvorfor kommer du til mig? For en af alle har Kristus jo ikke noget behov for at blive døbt. Han har ikke behov for renselse, ikke behov for omvendelse, end sige for syndernes forladelse. Tværtimod, jeg trænger til at døbes af dig, sådan siger Johannes, når jo alle engang vi med ham. Vi bliver døbte af nød, kunne man sige. Vi døbes, for vi skal blive dødens bytte. Men Kristus, han lader sig ikke døbe af nød, men af kærlighed. For i sin medfølelse tager Guds søn vores menneskelige vilkår på sig. Han påtager sig vores menneskelighed med al den elendighed, den indebærer. Og det gør han for at give os del i sin guddommelige herlighed. Med Herrens dåb i Jordan, så får vi syn for den ufattelige vekselvirkning, der finder sted mellem Gud og mennesker, mellem Kristus og os. Den vekselvirkning, hvis første manifestation jo er Jesu fødsel til vores verden, der hvor sandhedens sol stråler over grotten i Bethlehem, og videre over dåben i Jordan, indtil fuldendelsen ved Kristi opstandelse fra de døde. For fødsel og dåb er jo begge foregribelser af Kristi død og opstandelse. I dåben, ja, der drukner vi. Vi drukner i dåben for at opstå til nyt liv. Og se blot endnu en gang på juleikonen, hvordan den sorte grotte der minder os om dødsrigets mørke, og hvor de hvide klæder, som det lille barn er svøbt i, allerede leder tanken hen på linklædet ved Kristi begravelse. Hvert enkelt menneskes, hvert enkelt barns dåb i faderens og i søndens og i Helligåndens navn, det er en efterligning,
en imitation af Kristi dåb, og dermed også en foregribelse af det vidunderlige løfte, at vi skal fordele. Vi skal fordele i hans opstandelse. Det der liv i Kristus og til hans lighed, det er det, som vi synger om, både ved juleliturgien og i dag ved højtiden for Herrens dåb, hvor vi udskifter den tre hellige sang, hellige Gud, hellige stærke, hellige udødelige osv., hvor vi udskifter det med de mærkelige strofer fra brevet til galaterne. Alle I, som er døbte til Kristus, har iført jer Kristus. Mærkelige, siger jeg. For hvad betyder det? Hvad betyder de ord? Hvad betyder det at iføre sig Kristus? Ja, det er det kristne livs dybeste mysterie, som indebærer, at hans guddommelige og vores menneskelige veje bliver sammenfaldende, at de løber sammen til en og samme vej. Så sandt vi i Guds kirke ved dåben og ved jordensalvningen og den stadige modtagelse af Herrens læme og blod, podes på Kristus og bliver et med ham i den takt, vi tåler det. Det, der er endnu en afgørende side ved disse dages højtid, det er bevægelsen fra død til liv, fra synd til herliggørelse, gennem vekselvirkning, gennem identifikation mellem Kristus og os. Men der er endnu et element, nemlig det, som vi har sunget om igen og igen i dagens troparion, for ved Herrens dåb i Jordan er vi til stede ved det, som hedder teofanien. Hvad er det? Hvad er teofanien? Ja, det er den fulde, hele åbenbaring af den hellige treenighed, af den treenige Gud. Kristus døbes i Jordanfloden. Helligånden daler ned over ham i skikkelse af en due, mens faderens stemme lyder fra himlen. Denne er min søn, den elskede. I ham har jeg velbehag. Dåben er da, kunne vi sige, julens fuldendelse. For hvis julenat er den nat, hvor vismændene blændes og overvældes ved anelsen om Guds storhed, da stjernen står over det lille barn, som er sandheden sol og solopgangen fra det høje, ja, så er Kristi dåb det øjeblik, hvor den treenige Gud åbenbares og åbenbarer sig for os, nu ikke længere som en anelse, men i hele sin fylde. Ved Herrens dåb, brødre og søstre, bliver det lysende klart for os, at kristendommen og det kristne liv ikke i første række har dette eller hint budskab. Det bliver klart, at Kristus hverken er endnu en profet eller endnu en vismand, der er kommet for at belære os om en særlig gavnlig kristen moral og måde at leve på. Næh, det særligt kristne, det er selve det, at Guds søn lader sig føde på jord, og at Gud dermed åbenbarer sig for os. Og det særligt kristne, det er selve det, at Kristus, vor Herre, Gud og Skaber, at han helt ubegribeligt ønsker i sin kærlighed til mennesket at tage vores menneskelige vilkår på sig. At fødes, at døbes, at lide og dø, alt sammen for at give os del i sin guddommelighed. Give os del i sin opstandelse, i sin sejr over forgængelighed og død. Lad os derfor, brødre og søster, her ved Kristi dåb og ved vandindvielsen, lad os glæde os. Lad os takke for, at den treenige Gud åbenbarer sig og er virksom i blandt os. Lad os takke for, at Gud selv helliggør og genskaber den faldende verden og os i den. Vi, som ved den hellige dåb er fødte af vand og af ånd, lad os bede til Herren om, at vores dåb ikke må være frugtesløs, men at den inden i os må skabe troens urokkelige ro og troens fortrøstning til Guds nåde, sådan at der også fra vores indre, fra hver enkelt af vores indre, må rene strømme af levende vand, sådan at også vi må kunne medvirke til, som vi sagde tidligere, at bane Herrens vej og gøre hans stier jævne. Ham være lov og pris til lige med hans evige fader og hans gode og levende gørende ånd,
nu og altid i al evighed. Amen.